Så er det godmorgen til First Lego League, den skandinaviske finale her i Roskilde Kongresscenter. Der er fyldt op med forventningsfulde børn og deres vejledere og dommere over alt her. Nu tager vi lige en tur ned igennem den gang, der er lavet her, hvor til den ene side kan man se nogle af de spændende ting og pits, som hvert hold har lavet her. Hvert hold har en holdfarve på trøjen, kan I se. Her er det orange hold. Og hvert hold skal også lave en pit, altså en lille bod, hvor de fortæller lidt om, hvordan de har lavet og forestillet sig årets projekt, som er at lave bæredygtige byer. Der er nogen, der er grønne her, kan jeg se, med noget forskelligt. De blå hold. Det her, det er jo så hold for både Sverige, Norge og Danmark. Arbejde indsats. Så må vi se, hvem der løber med finalepladsen her. Man skal både bedømmes her på projekterne, altså på, hvad de har lavet i projektperioden, og hvordan samarbejdet har været. Så skal de jo så altså også bedømmes på en robot. Robotkamp. Nu går jeg lige tilbage her, hvor I kan se. Hej! Hvor I kan se robotbordene her. Det her. Det er jo helt vildt her i Roskilde. Der har de ikke et robotkampbord. Her har de en hel stribe af robotkampbord. Jeg er lige i gang med at teste, om det hele det virker. I stedet man burde lave en ostesupport, der er sådan en kvart. Der bliver testet. Der er så mange borde her. De er fuld sving. Alle sammen. Held og lykke til dem alle.